Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man hækler boblemasker. Og det er det smukke mønster, som du kan se her, med alle de her små, sjove bobler. Boblemasker, det giver sådan rigtig lækkert og tykt materiale, som er super godt til for eksempel tasker, eller mobilcovers, eller tabletcovers. Da det med alle de her bobler er ret stødabsorberende, og derfor beskytter din mobil eller tablet rigtig godt. Boblemasker, de er ret nemme at lave, og du kan sagtens være med her, selvom du er ret ny til hækling. Så lad os bare se at komme i gang. Vi starter som det allerførste med at lave en lykkemaske. Vi former en lykke, tager garnet om bagved, griber fat om garnet med hæklenålen og strammer til om hæklenålen. Og herefter laver jeg et hvilket som helst lige antal af luftmasker. Så jeg laver i det her tilfælde i alt 20 luftmasker. Jeg slår rundt om mit garn og fører igennem lykken på nålen. Og det gør jeg 20 gange. Og for at starte min første række, så springer jeg den første maske fra nålen over, og her ind i den anden maske fra nålen, der laver jeg en fast maske. Så jeg fører nålen ind i luftmasken, trækker en lykke op, slår rundt om mit garn og fører igennem 2 lykker. Og jeg laver også en fast maske i alle de følgende masker i hele rækken. Og for at starte min næste række, så laver jeg en luftmaske og vender mit arbejde. Og her ved starten af række 2, der skal jeg faktisk lave min allerførste boblemaske. Og det gør jeg faktisk ved at hækle 5 stangmasker sammen. Så jeg slår rundt om mit garn og fører ind i masken, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igen 2 lykker. Jeg slår rundt om mit garn igen, fører ind i masken, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igen 2 lykker. Igen slår jeg mit garn, fører ind i masken, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igen 2 lykker. Jeg slår mit garn, fører ind i masken, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igen 2 lykker. Vi har nu 5 lykker på nålen. Og en sidste gang, så fører vi rundt om garnet, fører nålen ned i masken, trækker en lykke op, slår om garnet og fører igen 2 lykker. Så vi har nu 6 lykker på nålen. Jeg slår rundt om mit garn en sidste gang, og fører igennem alle 6 lykker. Herefter laver jeg en fast maske ned i den næste maske. Så jeg fører nålen ind, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igen 2 lykker. Og som du kan se herom på bagsiden, så har jeg fået sådan en rigtig fin lille boblemaske. Og igen skal vi hækle 5 stangmasker sammen. Så jeg slår rundt om garnet, fører ned i masken, trækker en lykke op, slår om garnet, fører igen 2 lykker, slår om garnet, fører ned i masken, trækker en lykke op, slår om garnet, fører igen 2 lykker igen. Og det gør jeg i alt 5 gange. Det var 3. Og 5. Og jeg har 6 lykker på nålen. Jeg slår mit garn og fører igennem alle 6 lykker. Og her i den næste maske laver jeg en fast maske. Igen hækler jeg 5 stangmasker sammen. 1, 2, 3, 4, 5. Og jeg slår mit garn og fører igennem alle 6 lykker. Og i den næste maske en helt almindelig fast maske.
og jeg gentager hele rækken. Og her i den allersidste maske, der skal vi have den sidste boblemaske i rækken. Og jeg laver en luftmaske og vender mit arbejde. Og sådan ser mit arbejde ud, når jeg har lavet række 2. Som du kan se, så vil arbejdet rigtig gerne sno sig, men det retter sig ud efterhånden, som vi får lavet nogle flere rækker. Og række 3 er meget nem. Her skal jeg bare lave en fast maske i alle maskerne. Udfordringen her kan være lige at finde maskerne, da de jo ser lidt forskellige ud. Men her er den første, som er min boblemaske. Og her laver jeg en fast maske. Og den næste, som er min fast maske fra forrige række. Her laver jeg også en fast maske. Og jeg fortsætter hele rækken. Og jeg laver også en fast maske her i den allersidste maske, som er en boblemaske. Og for at starte næste række, så laver jeg en luftmaske og vender arbejdet. Og jeg skal nu igen lave en række af boblemasker. Så jeg slår rundt om mit garn, fører ind i masken, trækker en lykke op, slår mit garn og fører igen 2 lykker. Og det gør jeg i alt 5 gange. Det var 2, 3, 4 og 5. Og jeg har 6 lykker på nålen, så jeg slår rundt om mit garn og fører igennem alle 6 lykker. Og jeg laver en fast maske i den næste maske. Og sådan fortsætter jeg hele rækken. Og her ved den allersidste maske kan det være lidt svært at se, hvor masken ligger, da den sidste her fylder ret meget. Men som du kan se, så er der et knudepunkt lige her, og det er altså din luftmaske. Og den rigtige maske, som vi skal arbejde ind i, det er denne her, hvor der er 2 maskeled. Og her skal vi lave den sidste boblemaske. Og vi laver en luftmaske for at starte næste række og vender arbejdet. Og her ved række 5 skal vi igen lave en fast maske i alle masker i rækken. Og den første maske, det er min boblemaske, som du kan se her. Og her laver jeg en fast maske. Og den næste er min fast maske fra den forrige række. Og her laver jeg også en fast maske. Og jeg gentager hele rækken. Og du kan herfra bare gentage de 2 foregående rækker, indtil du er tilfreds med længden på dit arbejde.
Og sådan hækler man altså boblemasker. Tusind tak, fordi du så med i dag. Jeg håber virkelig, at du har nydt den her video, og at du kunne bruge den til et eller andet spændende projekt. Hvis du har lyst til at se mange flere af den her slags videoer, så husk at abonnere på min kanal og tilslutte notifikationer, så du bliver opdateret, når jeg har en ny video ude. Jeg håber, vi ses næste gang. Ha' det rigtig godt. Hej hej.